hedder Julie Schulin, og jeg er kreativ direktør hos Frederik Bagger. I år har jeg lavet et påskebord ud fra hygge. Og hygge for mig, det skabes kun der, hvor man er kreativ fra sit hjerte. Design og æstetik, det handler for mig om at kreere og skabe med hjertet. Så du er autentisk over for det, du laver, og viser en sårbarhed over for verden omkring dig. Design handler for mig om at være til stede over for dig selv, her og nu, og med ærlighed afbillede det, du er. Smukt er jo egentlig alt, som man betragter med kærlighed.